Hej, jeg er Rebecca fra Skobox, og jeg fortæller dig om denne sandal fra Bisgård. Her er vi fat i en flot og klassisk model fra Bisgård, lavet i rosefarvet skind. Skinnen er præget, så det ligner slangeskind, og den er lavet med lukket tå og fast hælkappe. Det vil sige, at den støtter barnets fod godt og beskytter foden. Den her model er lavet på en lidt slankere læst, så den passer bedst til en normal fod og en smalt fod. Kan reguleres her med velcro. Alt indvendigt lækker blødt skind, og under bunden er der gummisåler, der er meget bløde og fleksible og gode at gå på. Har du lyst til at vide mere om sandalen, så spørg mig eller kig forbi.